Brændstofpriserne er i lang tid bare steget, og derfor er det værd at spare på hver eneste benzin- eller dieseldråbe. Og lige præcis det vil den fynske virksomhed V-Spoilers gerne hjælpe med. For med sådan nogle paneler her, der kan de gøre lastbiler mere aerodynamiske. Problemet er bare, at det langt fra er alle, der kender til opfindelsen. Er det noget, du har hørt om? Nej, det er jeg ikke. Jamen altså, hvis det er noget, der kan hjælpe, så er det med at tage med også selvfølgelig. Alt gælder jo. Men det er da en god idé. Det er det helt sikkert. Men det bruger vi ikke her åbenbart. Ja, selvom der ikke var nogen her på rastepladsen, der kendte til produktet, så er ideen bag faktisk gammel og brugt mange forskellige steder. Det er lidt racerbilsagtigt. Man kan faktisk sige, at det er samme teknologi, der bruges til en Formel 1. Der bliver den bare vendt nedad i stedet for sådan en gear downforce. Men vender man den om og sætter den på en lastbil, ja, så er det nogle helt andre fordele, man får. De sparer en diesel til op til 5%. For Frank Stræde var det dog ikke de 5%, der først fangede hans opmærksomhed ved panelerne. Til at starte med, der så jeg nogle biler, der kørte med dem der på, og så tænkte jeg, hvad fanden er det? Men da han hørte om fordelene, så blev han nødt til at teste dem af. Vi kørte forsøg med det, for at skulle se, om det var rigtigt, eller om det var nogen, der bare havde fundet på noget. Ja, det kan lyde som noget, man bare finder på. Derfor er det måske værd at høre, hvordan panelerne faktisk virker. Vinden den kommer simpelthen ind igennem her, og det laver så en form for en tornado, som gør, at vinden den kommer videre hen forbi det her gab, så den ikke bliver suget ind og laver vindmodstand. Man bruger faktisk næsten 30% af sin fremdrift for at få bilen fremad, for at overvinde det her drag eller turbulens, som der er imellem lastbilen og traileren og bag til os. Den forbedrede vindmodstand på Frank Strædes varebil kunne han mærke allerede på første prøvetur. Så tænkte jeg, at jeg er nødt til at prøve 2 gange. Så jeg sagde ikke noget, da jeg kørte den første gang. Så jeg tankede bilen op, og så prøvede det en gang til, for at se, om jeg bare havde en fejl i systemet. Men det var det samme resultat igen. Og resultaterne på bilen er der til at føle på. Den kører nemlig omkring 40 km længere på en fuld tank. Når jeg snakker om et snit på 40 km ekstra på den her, så er det cirka 4 liter brændstof. Og da en liter brændstof i rundetal koster 15 kroner pt, så er vi oppe på 60 kroner. Og sparer man 60 kroner på hver bil om dagen, ja, så er der store summer at hente for en vognmand. Det bliver simpelthen bare til rigtig mange penge på bundlinjen, som er tjent, uden at have gjort noget ekstra for det. Ja, så det er godt for miljøet, og det er godt for pengepunkten. Så kan der ikke sige så meget mere til det.